selvfølgelig starter man sådan turen ud med, at man får et glas appelsinjuice eller glas champagne. Ligner godt en, der kommer direkte ud af efterskolen. Det er også. Nu smager de andre i morgen. Nej, den er fed. Fuck, den er styk. Vi kører fuld amerikaner. Yahoo! Tag, du kan ikke holde munden åben! Hvor er det der? Kæft, jeg er glad for den tur her, men det er fandme fedt. Det er fedt. En ny dag lurer. Og vi skal ned og tage nogle billeder. Der skal også have morgenmad i skruten. Jeg har en lille teori om, at jeg muligvis skal dresses op. I dag der får vi lidt en anderledes morgenmad. Lidt noget af det samme som i går. Noget frugt og sådan noget der, men de har sådan nogle American bagels, eller hvad fanden de kalder det. Så der er kartoffel til. Sådan noget yoghurt. Vi går direkte fra det ene måltid til det andet. Det er frokost nu. Vi har lige en halv time, vi skal spise i, inden vi skal til noget pre-briefing på eventet og sådan noget. Grilled flank steak, horse radish, cream onion compote, bib lettuce, queso roll. Det er der ikke, der er noget i den her. Jeg tror ikke, hvorfor vi har fået det sådan en kasse. Er det meningen, vi skal have det med? Det er nok sløjt ud i forhold til morgenmaden, men vi tager det. Det er bare en tør omgang. Så vi har lige været til briefing af det nye spil. Alt muligt lækkert kommer. Når den video er ude, så er det selvfølgelig blevet offentliggjort meget af det. Der kommer lige Warzone map. Der kommer en masse gode ændringer til spillet, som har god potentiale. Prøv lige tjek den her kæmpe Black Ops 6 bus, vi skal transes med. Det er fucking vildt. Zombies, det lød til at blive rigtig godt. Multiplayer også. Klassisk prestige, alt kommer tilbage. Rigtig mange gode ting. Det skal opleves i morgen. Det er det, som synd at forklare nu, uden at opleve det. Lige nu sidder vi inde i bussen, og vi bliver eskorteret af private motorcykeldudes. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Jeg tror, hvis de laver sådan en kæmpe konvoj med alle de busser her, kører igennem byen. Kæmpe statement. Før vi skal over til det venue der. Hold da kæft, mand. Så er vi sat mandkoppet. Hvor er det her fucking mandlige her? Der er nogle af verdens største streamere og YouTubere herude inden for Call of Duty og gaming. Lad os vende for at se, hvad der sker der. Holy shit. What? Det er løgn. Det er alle de der gamingcomputere, vi skal sidde og spille på. Det er sådan et kæmpe historisk museum, det her. Eller sådan en bygning. De har fået lov til at hoste det event, de har bygget om. Det er faktisk stream i morgenchat. Og jeg vil lige sige en gang, de her skærme, de har fået her. Det er sådan en OLED-skærm på Corsair, tror jeg. Jeg siger bare, hvis de her de er gode, så skal jeg have sådan en derhjemme. Fordi shit, de ser crisp ud lige nu. Eneste problem det var, at jeg havde en på et tidspunkt fra Asus, men der var ikke særlig meget lys i skærmen. Men det her, det er next level fedt. Hæft, det er guf. Jeg har fundet en monster, som jeg ikke har set før derhjemme. Monster Rehab. Det er de der uden brugs T-versioner. Cheers. Not bad, det er bare en iste. Prøv at få den. Det er faktisk lidt snyd det her, men vi har basically fået lov til at sidde og spille spillet i en times tid nu, cirka to, hvor vi lige kunne spille igennem, prøve movement og sådan noget der. Godt nok kun multiplayer, vi har ikke prøvet Warzone eller Zombies endnu. Det er nok det, jeg glæder mig allermest til. Multiplayer, det føles allerede lidt som Cold War, tror jeg. Så det føles som et Treyarch-spil. Hvad er det, som at jeg åbner ikke på min egen mus og keyboard eller noget som helst, det har taget mig med hjemmefra. Jeg tænker lige at snige min mus med ind i morgen, fordi jeg skal simpelthen ikke spille med et eller andet, jeg ikke har spillet med før. Nu er vi kommet op til Spy Museum. Det er sådan en privat terrasse, de har her. Og de har været sådan en mac and cheese på. Og brødren, det er bare en G-stop. Så det, der skal til at ske nu, at vi får at vide, det er, at der er nogen, der skal til at blive gift. Call of Duty Wedding. Og derovre. Hvem har været der, hvorfor? Det ved vi ikke nu. Let's hear some GGs out there. Yeah! Come on, come on, det der var nok det første Call of Duty bryllup, jeg nogensinde har været til. Det er nok også det første og det sidste. Vi venter det oven på sådan et spy museum, så vi har fået sådan nogle kort her. Så nu skal vi løse nogle opgaver. Spy for Denmark. Yo, my guy. He looks like someone who listens to Volbeat. And Metallica. Så det er sådan et museum for alle mulige former for spioner fra forskellige lande af. Seducer spies. Meet some men, ravens and women, swallows, trains. Swallows? Sygt kodenavn. Train to gain information through seduction, setting what I call honey traps. Altså, legit. Hende der og hende der har jo arbejdet som narfisse. Og ham der, han som var narpig, må det jo være.
Så er vi tilbage på værelset. Godt smadret efter i dag. Vi skal spille i morgen. Jeg tænker, jeg har ikke spist noget siden frokost, stort set ud over nogle snacks og sådan noget. Så jeg skal lige ud og have et godt måltid, og så skal jeg lige ned og handle en masse snacks. A few moments later. Nøj! Jeg har rated hele 7-Eleven. Og tror det er værd, at jeg købte snacks for sådan noget 400 kroner, tror jeg. Det er helt galt. Inden vi kører noget som helst form for hall, så skal vi lige smage maden en gang. Fordi den vil helst ikke have, den bliver kold, ligesom det vi gjorde i går. Jeg kom cirka af med $14 for den menu her, så det er lige knap nok 100 kroner. Altså det er sådan, det er ikke billigt at være i USA længere. Det var det jo engang. Nu er det så sådan en spicy deluxe burger, jeg har fået. Så den skulle gerne være i topform. Det ligner en hver anden McD burger med noget helt sløj lettest til. Og så det her Chick-fil-A sauce. Soybean oil, sugar, barbecue sauce, tomato based corn syrup, caramel, lemon juice, egg yolk. Bro, der er så meget i det her. Contains eggs. Okay. Jamen, man skulle nødig blive allergisk. Prøv at overveje, at du æder sådan amerikansk mad her, så det du er allergisk over, for det er fucking æg eller sådan noget. What the fuck? Det smager sådan lidt af chili mayo, men det har sådan en sådan et hint af det der syrlige fra sådan en McDonald's dip. Jeg har følelse af om 2 timer. Tillykke til mig. Skal du tillykke ned til kommentarfeltet, hvis jeg ser så langt her i videoen. Så det der med deluxe burgeren, det er, at du får tomat og lettuce i, altså salat, ikke? Ellers så er der pickle ligesom standard, og så bare en bøf. Det er sat med en sløj omgang, det her. Det er sgu ikke, fordi det er noget at pege lige, tror jeg. Okay, kylling er sådan en helt anden smag. Holy shit. Jeg tog bare en bid, og så er det som om at tygge smør. Så glat det var. Er det den bedste burger, jeg nogensinde har fået? Nej, nok ikke. Alt ved burgeren på nær kødet var sådan rimelig mæt. Men så kødet trækker ligesom op, ikke? Okay, så det der er med det, det er, at vi er i Washington. Og jeg tror, at de generelt prøver at leve meget sundt herovre. Så alle mulige skøre butikker, sådan noget som Walmart og sådan noget der, er her nok, men du skal langt ud af byen for at finde dem. Der er ikke noget sådan i central Washington. Jeg tror lidt, det er fordi Washington D.C., som er en by, aka et distrikt, så det er ikke nogen stat. Det er basically bare Washington. Jeg tænker ikke rigtig at spise noget af det her i videoen, fordi at jeg har virkelig ikke lyst til det lige nu. Du er noget under i kommentaren, hvis I godt kunne tænke jer at se en video, hvor vi smager alt det her. Jeg tager det altid med efter Danmark. Så skal vi bare give det et skud der i en video. Eventuelt kan jeg tage en marker med. Det første jeg har købt, det er Lay's med masala smag. Og det er jo det der indiske krydderi. Så har jeg fundet dem her Doritos. Dinamita, som er lidt sådan nogle takis-lignende-agtige ting med chili og lemon. Det tror jeg, det er ret bossen. Så har jeg fundet sådan nogle takis-sticks. Jeg tror lidt, det er ligesom normalt takis i lidt mere sådan en slags saltrør-pind-vision af det. Så fandt jeg den her Monster her, hvilket jeg synes så ret godt ud. Det er lige før, vi bare skal smage den. Monster Ultra Strawberry Stream. En jordbær-monster. Og prøv lige at tjekke dåsen også, den var også fucking legit nok. Den er legit nok. Altså jeg er ked af at sige det. Jeg har lavet nogle fede ting sammen med Red Bull. Men helt ærligt, fuck Monster, de laver alt muligt grinerens smag. Jeg vil så sige, efter at drukke Monster sidste par dage, jeg fik en Red Bull tidligere. Fordi at det bliver lige sødt nok i længden med alt det der. Man skal lige have sådan noget batterisyre til lige at sådan og nivende. Så fik jeg at vide af min veninde hjemme i Danmark, Natasha, som jeg også var på sprogrejse med, at jeg skulle købe peanut butter M&M's. Fordi man har jo M&M's med peanuts i, men det her det med peanut butter ind i, det er lidt skørt. Det her er nok noget af det mest skøre at se i dag. Bro, en fucking Skittles saftevand. Det var jeg nødt til at bare eje. Det var simpelthen skørt. Så har vi selvfølgelig, jeg har lidt ekstra af det hele. Så er der selvfølgelig Cheetos, og der har vi købt, der har købt de her små poser her, så man har nogle man kan snakke på. Så har jeg også en lidt større pose her. Det er bare Cheetos Crunchy. Det er bare ost og Cheetos. De her, de er virkelig fucking klamme, tror jeg. Det er sådan nogle sugar donuts, man lige kører i skuffen. Og så får du ellers bare mel og lort i hovedet. De er bare dårlige, men det er meget amerikansk. Så er der selvfølgelig Twizzlers. Dem, hvis man ikke har været i USA før, så skal man have prøvet dem. Low fat snack står der. Jamen GG, der er jo sikkert bare fyldt med sukker. Airheads Extremes Candy. Rainbow Berry Artificial Flavored, det må man nok sige. Hvis I godt kunne tænke jer at se, at jeg smagte alt det her i video, når jeg kommer hjem en gang, med en kæmpe stor thumbs up og kommentar på den her video. Så hvis, inden jeg kommer hjem, ikke, og inden jeg får tænkt mig om at lave sådan en video, og den her video, den er redigeret og kommet ud, ikke også? Så har jeg sikkert spist halvdelen af det alligevel. Men fucking Cheetos lavet. Hvis der er nogen af dem, der springer min kuffert på vej hjem, så begår jeg sudoku. Det var alt for i dag. I morgen er den store dag. Fødselsdag og Black Ops 6 multiplayer. Warzone og Zombies Reveal, og jeg glæder mig så meget til at spille det i morgen. Jeg glæder mig så meget til at kunne fortælle jer om det. Min first impressions, alt godt. Jeg blev jo sådan set den eneste dansk ud over ham der, Jonathan, som også får lov til at spille Zombies, før det udkommer spillet, hvilket er crazy. Jeg skal virkelig skide, så jeg siger tak for nu. Ses i morgen. God morgen og stort tillykke med fødselsdagen til Jack Style. Mig nemlig, hehe. Ja, der er ikke rigtig sådan nogen, så mange der ved, jeg har fødselsdag, tror jeg, i dag.
Udover dem derhjemme, jeg har lige snakket med min mor i telefonen, der har fået fødselsdagsgave hjemmefra, så det har bare været super duper nice. Men fødselsdagsgaven over dem alle, det er at få lov til at spille Black Ops 6 i dag, så lad os komme fucking afsted, mand. Ja tak. Så er vi ankommet til setup'et, og vi har lige fået sådan en briefing her på deadlines, tid og så videre, også lige en masse små infoer. Der er noget movement, klassisk prestige back, 55 levels, 10 prestiges. Prestige Master med 1000 levels, camo challenges. Der kommer også camoer i Warzone, sådan helt eksklusivt kun til Warzone, hvilket er fucking godt. Det der body shield, der også kommer i multiplayer, det er sådan noget, hvor man sådan kan tage en fyr og så tage ham foran, og så bruge ham som skjold, så de ikke kan skyde ind, tror jeg, eller sådan noget. Jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det lige virker i praksis. Det kunne jeg ikke rigtig formå at få til, at vi i går efter lige spillet lidt multiplayer. Vi har fået lidt snacks også. Ret amerikansk care package her, M&M's, og så lige et par pølser. Rice Krispies også, tror jeg. Men ja, skal vi starte stream nu, og så skal vi spille her lidt senere. Fuck, jeg glæder mig. Jeg vil hoppe nu, starte streamen, og så får jeg lige lidt highlights derfra. Ses vi, når streamen er færdig. Oh, Denmark? Yeah. Oh, shit, I got out there. Phantom. Oh, they know you. What up? What up? Yo, Michael, Phantom Tex. did you play the game already? Yeah, I've tried it. I tried it yesterday. That's but I don't think we can officially say, but yeah, it's promising. I bet, bro. Save you, man. Bye. Nice to meet you. I like what I'm doing. Yo, what the fuck? Ooh. Det går imod, er vi enige? Vi har fået lov til at spille spillet, chat. Det var fucking nice. Vi mødte Phantom også, og Tim the Tapman, de var sgu lige med på streamen. Legendarisk. Udover det, så spillet, multiplayeren, føles meget som Cold War, synes jeg. Zombies føles også lidt som Cold War, men det er jo som udgangspunkt ikke noget problem. Og jeg synes, der var lige nogle enkelte, ligesom. Det føles lidt sluggish, sammen med det moment der. Men, eller moment, snakker om movement. Jeg har fået to monster i dag, så er helt op at køre. Movement føles lidt sjovt, men det har de mulighed for at fikse. Det er også en alfa, det vi spiller, og en beta. Warzone, det føles heller ikke lige så smooth, som det, vi har været vant til indtil nu. Men det håber jeg, det bliver bedre med tiden. Ellers så er det sgu lidt øv, fordi det føles ikke så razor sharp, som det nuværende Warzone gør. Og skulle lave et helt nyt spil. Jeg tror, det er basically et nyt Warzone, det der nu. Fordi at det ligesom er baseret på Black Ops-måden at gøre tingene på, i stedet for Modern Warfare. Men overall, jeg fucking glæder mig til at spille udkommer. Jeg glæder mig også til, at man kan spille betaen her med på dag, så jeg kan prøve det derhjemme også. Og så også jer derude, hvordan I synes, det er. Jeg ved ikke, om videoen nu er kommet ud, inden betaen er udløbet. Men i hvert fald, så udkommer spillet, jeg mener den 25. oktober. Og det bliver fucking klasse. Jeg kommer til at synge på min Twitch-kanal. Nu skal jeg pakke sammen, og så skal vi ud og fejre dagen, og fejre mig også, så meget vi nu kan. Tak til alle, der kom ind på streamen, og så sagde tillykke, man. Fucking Jessen, han smed 2.000 kroner i dag. Crazy. Crazy, man. Så vi kommer op til den sidste del af turen. Det her, det er nok her, hvor det hele slutter i aften. Så kommer vi til at være en masse mennesker her samlet, får lidt mad, hyggesnakker lidt, går igennem, hvad var fedt ved spillet, hvad var dårligt. Så all around bare skal chill. Har nogle drinks. Vi har fået 2 drinksbilletter, så de er ikke så vilde efter, der ikke er mega fuld, men det er nok også fint nok. Der sker ikke så meget mere i aften. Jeg har haft en fin fødselsdag. Jeg skal lige slutte den af her, og så lige hygge mig lidt med nogle af de mennesker, der er her. Jeg har lange bukser på, og det er rigtig dumt, fordi solen der, den bager, og der har været op til 37 grader i dag, hvilket vi ikke har oplevet, fordi vi har været indenfor, hvilket er rart nok. Men det er lige til varmtid der. Jeg var nede og få shorts på, og jeg tror med det sagt, så vil jeg slutte den her vlog af, mens jeg har dejlig, dejlig Washington DC i baggrunden. Tusind tak, fordi I så med den video her. Tusind tak til Call of Duty for at sætte mig ud på den her tur her. Det har været en kanon fed oplevelse og været mega fedt at få lov til at opleve spillet. Husk nu, spillet er ude. Jeg mener, den 25. oktober. Release datoen står lige her. Tusind tak, fordi I så med på den video her. Og vi ses på stream til en masse dejlig Call of Duty til oktober. Vi ses derude, chat. I må have det fucking godt. Ses.